Velkommen til Gaia TV. Vi sender live fra Krop, Sind og Helsemessen i Odense Koncerthus. Og med mig nu har jeg Karina. Velkommen til. Tak skal du have. Tak fordi du kom. Tak. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om, hvad du lavede. Jeg ved, det er noget med healing. Ja, det er det. Jeg arbejder med mange forskellige healingsformer. Ja. Healing har mange forskellige niveauer i den måde, hvordan man arbejder med det, men også hvordan man arbejder med. Ofte, når vi snakker healing, så tænker folk på forskellige traumer. Det kan være fysiske traumer, det kan være noget, man har oplevet, så det sætter sig i følelser på en eller anden måde. Når man har fået traumer i de første år i vores liv, de første 7 år i vores liv, så sætter de sig meget dybt i vores system. Sætter meget dybt. Og vores system passer også meget godt på dem. Så der er nogle bestemte healingsformer, der arbejder, blandt andet kernehealing, den arbejder for forløsning af traumer, som kommer derfra, fra den her periode i vores liv, fordi det er meget svært at nå helt til roden af de problemer, som vi oplever senere hen i vores voksne liv. Så der er nogle former kernehealing, som arbejder med barndomstraumer. Der er andre former, som har en bestemt retning, bestemt emne, som de er rigtig gode til. Så jeg arbejder både med mange forskellige former i forhold til de forskellige problemstillinger. Jeg arbejder også med stress, forløsning af stress. Den måde, jeg arbejder på, at jeg контакter systemet. Uden fysisk контакт. Altså systemet, så tænker systemet, du? Det tænker jeg både fysisk og krop, men også vores energisystem. Okay. Så systemet som helhed. Og der har så har jeg mulighed for at mærke ind, hvad er det for nogle problemstillinger, som er aktuelle for personen her nu. Og nogle gange giver det mening at få fat i noget, som man går igennem lige nu. Nogle gange er det vigtigt at gå helt tilbage til barndommen og løsne på noget, som vi bærer derfra. Ja. Healing kan også dreje sig om nogle traumer, som vi har med os, som vi har med os fra tidlige inkarnationer. Forstået på den måde, at det er min overbevisning, at vi har en krop, vi har en sjæl. Vores sjæl, den har haft mange forskellige inkarnationer. Vi andre liv, der har vi oplevet mange forskellige emner, og på forskellige måder, med forskellige aspekter i det. Så nogle gange rammer vi nogle emner i den her inkarnation, som vi også har arbejdet med i tidlige inkarnationer. De udfordringer, som vi møder i vores liv, ser jeg som det, som vores sjæl ønsker at arbejde med. Så gennem forskellige inkarnationer, når man rammer samme emner, så kan den få erfaringer med det emne fra forskellige aspekter, sit fra forskellige sider. Så blev den mester i det. Men det gør, at når vi i den her inkarnation oplever noget, som vi også har boet en trauma, som vi har også boet og arbejdet med i andre inkarnationer, så aktiveres det i en hukommelse. Ikke sådan, at vi husker det, men vores system gør. Og det gør, at det kan blive sværere at arbejde med den emne. Så når jeg arbejder med healing, og kan mærke, at det er et emne, som går igennem inkarnationer, så har jeg også mulighed for at åbne op til andre inkarnationer og løsne emnet både her, men også i andre inkarnationer. Det gør, at den tyngde, man har, den ekstra tyngde, ekstra bagage, man har med sig, den får man lov til at blive fri for, så man arbejder kun med det, som det er i det her liv. Så det er lettere at arbejde med. Men det giver også nogle indsigter, nogle forståelse af emnet. Ja. Så kan man også arbejde med nogle traumer, som kommer, som vi arver via det slægt, som vi kommer fra, den familie, vi kommer fra. Det er også videnskabeligt bevist, at vi arver vores erfaringer. Hvor langt ude i slægten skal vi? Det er nogen, der ser 7 generationer.
7 generationer. Der er nogen, der ser det. Ja, okay. Men det vi arver, ud af alle de erfaringer, som ligger i det arv, så får vi forbindelse til noget af det. Så derfor kan man godt sige, at hvis man har flere børn i samme familie, så er de altså forskellige. De kommer, de bliver skabt. Når de bliver skabt, så er de forskellige af sig selv. Men også det, de arver, kan også være forskelligt. Så ud af alt det arv, så tager vi noget af det. Så jeg ser det også sådan, at vores sjæl, når den inkarnerer, så vælger den... Hvor skal jeg begynde? Vores sjæl, når den inkarnerer, så har den nogle bestemte opgave. Den har en bestemt formål, hvad det, den vil i det her liv. Hvad den vil opleve, hvad den vil arbejde med. Hvem den vil arbejde sammen med. Og det gør, at for at det vil være let at arbejde med de emner, så vælger den også det slægt, den familie, som allerede arbejder med de emner. Så den vej kan emnerne blive vækket. Så på den måde ser jeg, at man inkarnerer i en slægt, men via slægten, så kan man også arve nogle anlæg til de erfaringer, som man senere hen kan være gode til. Altså, hvis man tænker på nogle familier, hvor man ser, at familielæge, det er samme familie, hvor man både ens bedste forældre og en selv, de bliver læge, fordi de er et eller andet sted gode til det. Det er det, der trækker i dem. Så det er erfaringer. På samme måde, kan vi arve også nogle af de traumer, som ligger i familien. Så under sessioner kan jeg også mærke ind, om der er nogen, som går den vej. Det betyder, at når man har sådan en anlæg helt fra starten, så skal det ikke meget til, før den trauma kan aktiveres. Så det kan godt være, at man har haft en ikke så stor oplevelse, ikke så kraftig oplevelse sit ulv fra, men det var kraftig nok for en selv for at aktivere en trauma. Så i dag findes det muligheder også for at arbejde med det, hvor man løsner den forbindelse til slægten. Ikke forbindelse til slægten, men traumaforbindelse. Det kan man også forløse og arbejde med det. Så der er rigtig mange forskellige niveauer i healing, hvor det den arbejder med. Ja. Hvordan startede det her? Altså, hvad er din baggrund for at arbejde med? Ja. Jeg kommer fra Rusland oprindeligt. Begynder fra begyndelse. Jeg kommer fra Rusland og har boet her i Danmark i 16 år. Kommer fra en stor by, og mit baggrund, det er faktisk det, at jeg har arbejdet som revisor i 15 år. Så jeg kommer fra stor by og har haft karrierekøerne som revisor. Samtidig med det, så har jeg arbejdet med mig selv, så længe jeg kan huske mig selv. Så hele den her verden, alternativ verden, den har været interessant for mig, fordi jeg kunne mærke, at nogle af de reaktioner i mig, også fysiske reaktioner, hvor jeg kunne få ondt i kroppen på en bestemt måde, det kommer ikke, fordi jeg har slået mig, men fordi det ligger et eller andet psykisk i det, så noget der trigger. Så på et eller andet tidspunkt, så blev jeg bevidst om, at, at vores system består af vores fysiske krop, men det er også noget andet. Og det andet kan påvirke vores fysiske krop. Så den vej har jeg arbejdet med mig selv i mange år, og på et eller andet tidspunkt, så kunne jeg mærke, at det arbejde som revisor og det karriere, som jeg har haft kørende, det ser mig ikke så meget mere, at jeg skulle lige skifte retning. Jeg kunne også mærke, at jeg skulle arbejde med mennesker, at jeg skulle arbejde med det her, og de erfaringer, jeg har selv skabt i forhold til mine egne processer, dem skal jeg også dele med andre. Og det spring så jeg så for 5,5 år siden. Og det er en helt bestemt redskab, som hedder Soul Body Fusion, som har hjulpet mig på vej. Og det den gør, at den hjælper os at skabe forbindelse til os selv, både på sjælelig plan, men også på menneskelig plan. Det gør, at
man bedre kan mærke de den formål, som vores sjæl kommer med på jorden. Så det har hjulpet mig at mærke, at det jeg faktisk skulle, jeg skulle arbejde med andre mennesker i det her alternative verden, hvor jeg skulle hjælpe andre på plads, komme på plads i sig selv og forløse det, der forstyrrer i livet, for skabt erfaringer, eller for skabt erkendelse på baggrund de erfaringer og de problemstillinger, de går igennem livet. Så det var, hvor jeg kunne mærke, at det er så mit vej. Så det var så for 5,5 år siden, hvor jeg tog den spring og begyndte at arbejde med andre mennesker, med healing. Og via forbindelse til min sjæl, så kunne jeg godt se, og via det, at jeg begyndte at arbejde med andre mennesker, så kunne jeg godt se, at de potentiale, jeg bærer de potentiale min sjæl, bærer de handler om at hjælpe andre på plads. Men også at finde deres mening i livet. For skabt ligesom, jeg kunne skabe forbindelse til, bedre forbindelse til min sjæl, og den vej mærke, hvad er det, jeg skal, så kan jeg hjælpe også andre at få forbindelse til deres sjæl og til deres sjæls planer, og hjælpe dem at blive rettet på plads i forhold til den livsvej, som de har tænkt sig, eller sjælen har tænkt sig, gennemføre. Mm. Ja. Ja. Jeg ved, du laver nogle kurser, og du holder foredrag, ikke? Ja. Ja. Hvorhenne holder du foredragene henne? Ja, over hele landet. Jeg hører til på Fyn, ja. I Assens. Men jeg deltager ofte i de forskellige helsemesser, på forskellige helsemesser, hvor jeg så holder foredrag. Nogle gange bliver jeg også inviteret af forskellige foreninger, hvor jeg så også holder forskellige foredrag. Det handler ofte om healing. Det er det, jeg gør. Jeg laver. Men også nogle gange foredrag om den sammenhæng imellem sjælen og kroppen og inkarnation. Det interesserer folk rigtig meget i dag, hvordan er det, og hvad laver sjælen? Ja. Og når jeg holder foredrag, så er det ofte også energiarbejde, som ligger i det. Fordi det kan jeg næsten ikke lave. Det er det, jeg gør. Jeg hjælper folk på plads energimæssigt. Skabe forandringer i systemet. Og så afholder jeg forskellige kurser. For det meste er det healingskurser, men også kurser, hvor jeg hjælper andre mennesker at komme i forbindelse med deres sjæl og deres sjælskontrakt og den livsvej, som de som sjælen har tænkt at gå. Fordi oftest, hvis vi har et livsvej, hvor man, som man burde gå på, så går vi ofte den vej. Og så kommer vi en gang imellem på vejen. Der hvor man kommer på vejen, det mærker man en flow i energien, hvor det kører. Så kommer man på afvej. Fordi vi søger. Vi søger vejen, men det er ikke altid, man ser den og mærker den. Og min kurs i at ikke se, hvor man skal hen som mål. Fordi ud fra det udgangspunkt, hvor du står i dag, så kan du ikke se og forstå det, hvor du skal hen som mål. Men det du kan bedre, du kan blive hjulpet til at bedre mærke din næste skridt. Så er det så den her retning, eller den her retning, eller den her retning, du skal til. Så det er så det, jeg kan hjælpe folk med, at hjælpe dem at mærke deres næste skridt på vejen. Ja, super. Ja. Jamen, jeg vil sige mange tak, fordi du havde mulighed for at komme. Tak, fordi jeg måtte. Ja.
Vil du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til? Så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder Gaia TV dig nu muligheden for at købe et intro-abonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12 måneder markedsføringsperiode via Gaia TV's hjemmeside. Du kan se meget mere på gaiatv.dk.